Hej igen! Hej! Nu er det 3 måneder, 1 dag siden. Vi startede op. Fordi ja. Og det har været 3 rigtig gode måneder. Ja. Og der er sket så meget. Det er snart jul, Yeah. og vi glæder os. Yeah. Og vi har lavet ønskeliste. Ja, Vi ønsker os mange ting. mere søvn Søvn, ja. og gardiner. Nye gardiner, ja. Og Tak. Tror nok, vi gør. One Tree Hill. Nej, Jo, det det gør er jeg. ikke mig. Præcis. Mm-mm. Mest hende. Nej, ikke mig. Jeg ønsker mig skildpadder. Mm. 2 skildpadder. De Buddha. er sikkert rigtig grimme. Buddha og Jesus. Skal det Jesus? hedde. Ja. Jesus. Mm. Jesus og Buddha. Og så har vi været til koncert. Madame Lambert. Og Emma Ja. Borg. Hvor meget nice. Det var ikke min billet. Og Ja, jeg vidste ikke, jeg vil havde. vi bevis for det. Ja. Og det Mm. var røv godt. Mm. Ja. Og Vores novemberkalender. ja, vores novemberkalender har vi også. Kan I se? Ja. Mm. Den holder bare kun til den 24. og det er rigtig, rigtig nederen. Men det smager rigtig godt. Ja, smager okay. Faktisk. Det smager rigtig godt. Og så har vi, der har været volleystævne, som jeg har været med Og til. jeg har fået jernrystelse. Og Tilde har fået hjernerystelse. Søndag. Jeg var slået hovedet. Hun er slået hovedet på en eller anden måde. Det er synd for dig. Ja, det er. Ja. Rigtig meget, okay? Og hun var ikke engang fuld. Det er det værste. Jeg var aldrig fuld, mand. Og jeg slog hovedet, mand. Så hvis jeg slog mit hoved med en kantsten. Det gør faktisk lidt ondt. Hej hej. Det gør faktisk rigtig ondt. Skal vi vise os? Skal vi vise dem vores tøjskab? Okay. Okay. Tada! Mit er lidt rodet. Det er Tildes. Men det er fordi Mette I Og det er kom mit. i går, ikke? Og så måtte jeg bare lige rode op. Og så måtte vi bare lige styrtkaste alt Tildes ting i et skab. Så skubber jeg til mig. Vi har emneuge. Det er det, vi har. Ja, vi har historie, samfundsfag. 3 timer samfundsfag i dag. 3 timers historie i dag hos mig. Vi har 3 moduler. Vi har grundloven. Så fuck er det. Det er da fedt. Det er da røv nice. Stop, så er det fis. Stop, det fis. Undskyld Gud. Gud. Vi havde det rigtig sjovt. Vi snakkede om rockere i historie. Snakker I ikke om grundloven her? Vi snakkede om rockere. Okay. Og rockerloven. Hvis du godt er på rockerborg, der må rockerne ikke samles. Nej. Det er urealistisk og hul i hovedet. Man må heller ikke... Så fortalte jeg dem, at min mor er rocker, og så begyndte de at grine om. Din mor er sød. Ja, Din mor min hedder mor. Bente. Din mor hedder Birgitte. Det gør hun. Men vi kalder hende Gitte. Gitte. Hold kæft. Gitte. Du ved godt, min mor kommer til at se det her, ikke? Har hun Facebook? Nej, men hun har YouTube. Hun har YouTube. Nana. Hun har da set den sidste. Ja. Hun er en dejlig dame. Det skal vi mere. Jeg blev aldrig færdig. Jo, jeg har været til volleystævne. Hun var rigtig dårlig. Det er derfor, de tabte. Jeg er faktisk blevet ret god til volley. Tror jeg ikke. Det er løgn. Det er ikke løgn, nej. Jeg er blevet rigtig, rigtig god til det. Det er løgn. Til overhåndsav. Det er lige mig. Jeg Og det er bedre det. end dig. Og det er det bare. Nej, du er ikke. Det er. Nej. Bare fordi jeg ikke kunne med lærer. Det kan du nemlig ikke. Det er mig. Gør du ikke det Nej. derfor? Nej, det er fordi du knipper med alle spillerne. Ej, hvor klam. Og så ønsker de dig, Ej, hvor klam. at du skal med. Det er åben tv i det her. Gider du være sød og stop? Ja, det er meget privat. Hvad skal vi mere snakke om? Emma Fritid til Borg? Emma Borg. Vi skal nævne Emma Borg. Hvem fanden er skulle det alt det, nævne vi Emma skulle Borg. nævne? Vi skulle nævne Emma Borg, Og Julie... Julie Madsen og Julie Madsen. Møller Julie Møller. og Jonathan. Jonathan Bøhl. Og Flinke mennesker. så skal jeg sige hej til min mor. Hej mor. Hej mor. Hold nu mund. Hej mor. Du
Jeg kunne godt din mor. Hun kommer til at se det. Så ved hun det. Jeg synes, du er dejlig, mor. Hej mor. Du er dejlig. Hej, mor. Du er en ualmindelig smuk dame. Og vi skal spise lige om lidt. Vi Og skal jeg glæder mig, spise. for jeg er sulten. Vi skal have boller i kaj. Jeg er sulten. Efter boller i kaj. Lad nu være med at Du må slikke. ikke give dig en kysser. Du må ikke give mig en kys. Kom nu, det er offentligt. Stop. Sikkert, det elsker det. Skal vi vores værts? Ej, det gider jeg ikke. Jo, kom. Ej, det gider jeg ikke. Okay, jeg gør det. Okay. Mine gardiner. Det er grunden til, at vi ønsker os nogle nye. Det er det udenfor. Det er udsigten. Der er vand. Nej, det er jo bagved. Ja. Der er Mikkel. Hej Mikkel. Jeg går lige derned. Du er på tv. Så er der vores spejl. Vanligt flotte spejl. Så er der vores sko. Og vores sko. Ja. Og min guitar. Og skal jeg give lige lukke skabet. Så er du sød. Og vores senge. Kan man se? Hej sengen. Fede. Ej, til Og vores Michael Jackson væg. Sådan må jeg deroppe. Okay, fint. Så. Fint. Er det det? Nej. Nu er det nu. Så. Er det nu? Nu er du på den. Hvornår? Er det nu? Ja. Ui, Den er for min mor. den er flot. Det er vores julepynt. Vores moderne julepynt. Jo, det er. Er det ikke? Det er bare en lavalampe, det. En lavalampe. Hvad er der mere? Skal vi råbe Hvad pik er og også skud? stilt? Adlaver! Det passer ikke. Okay. Det er løgn. Søde. Jeg synes også, du er sød. Det ved jeg da godt. Mm. Skal vi råbe pik og skud? Men den er jo ikke særlig lang. Den er fin. Forresten, æblemosen sidst, den smagte rigtig godt. Ja, æblemo. Ej, hvor var det godt. Med mælk. Fløde. Mælk. Og skal vi køre på køben noget senere? Jo, det gør vi. Drengene skal spille håndbold i aften. I Nykøbing. De taber. De taber stort. Skal vi ikke tage med? Nå. Slut. Prut. Godnat. Finale. Skal vi sige hej? Hej hej. Hej. Pik og skid. Pik og